caféen ligger derude, og ja, det er Tuborg Havn. Og så ellers rundt om den pynt, så har vi Københavns Havn lige rundt om på bagsiden af det. Men, og strandpromenaden. Spændt på det der Kodak-kamera, hvordan det optager billeder og lyd. Men håber det kan høres. Det vi har der, det er Café Sundet. Både klubhus og restaurant. Svanemølleværket. Hyggeligt havnemiljø.